Den Mor, kan du sove her? Nej. Jo, jeg har penge. Jeg vil gerne søge på den. Okay, så søv. Så kommer jeg op i din her. Er det okay? Vent lige. Her, Baski. Kommer der? Så stille, så går jeg. Kan du se? Ja, jeg kan godt se. Og jeg kan se mor. Hej, mor. Lad være, Gaga. Det tror godt. Jeg kan ikke se noget. Jeg kan ikke se noget. Jeg sidder ikke. Jeg ligger. Ja, men du kan ikke mase ham sådan. Det er selv bekendt. Jeg sidder og spiser, hvad jeg tager. Er du ikke glad for ham? Det smager lækker. Buffalo, så tog jeg her, det stod til. Så der sidder ved storbror. Den vil du gerne komme med? Gør væk, nu er det min tur til at prøve. Vil du gerne prøve? Nej. Det lægger min far. Gør af. Er det lækker min far? Jo, den er lækker. Hvorfor slækker du min far? Det gør jeg. Billekind, ulækkert. Jeg